så vil jeg også lige sige, at imens jeg gør min natrutine, så vil jeg bare sige, at jeg er glad for, at I følger med på min kanal. Og I kan skrive til mig på TikTok. Og så kan I selvfølgelig se mine TikToks derinde også. Og så kan I skrive til mig, hvad for nogle videoer jeg skal lave. Inde på TikTok og inde på YouTube. Så jeg ved det, for jeg ved det jo ikke, når I skriver til mig. Så ja. Og man bliver jo nødt til at vide det. Fordi ellers ved man det jo ikke jo. Så, og det I undrer over, at jeg ikke er med, det er fordi, at jeg ikke er med at gøre min tandbørste, min elektriske tandbørste ren. Og det her, det skal man gøre nogle gange. Så man opdager det der, fordi det er altså en lille smule godt der. Det er jo bare tandpasta. Så det skal man ikke tage sig på. Og det, jeg synes, at det er lækkert at gøre sin tandbørste ren. Det vil lige sige, at det er det faktisk ikke. Og nu kan jeg nok hvorfor ikke bare. Fordi at det er bakterier, der sidder på tandbørsten. Det er bare noget, man skal tage skab. Så det er rent set er det ikke ulækkert. Og så er den klar. Og børste tænder og få tisset af. Så ja. Så jeg tænker, at jeg vil gå og tænde den. Så jeg tænker, at jeg vil gå over til den hurtige og børste tænder. Og det I nok undrer over, det er fordi, at jeg er med at gøre min tandbørsteoplade ren. Og det gør jeg simpelthen fordi, at det er vigtigt at gøre sin helt egne ting rene. For jeg vil helst ikke have, at mine ting de skal lugte af gammel lort, kan man sige på den måde. Så det bliver man nødt til at gøre. Især når man bor i sin egen lejlighed. På et bosted, hvor jeg bor på. Så. Fordi det er der ikke nogen kære mor eller kære far til at gøre. Og jeg siger det til dem, der skal flytte hjemmefra. Og jeg har boet herude i 1 år nu, og jeg har lagt en del herude. Og nu får I se, hvad jeg laver med de her og med den her og den her på den hurtige. Så. Så den her til vask. Og nu går jeg hen til den hurtige, så vi ses derude. Hej bloggen. Det her bliver en meget sen video, men jeg håber det er okay, at det er det for mig. Men
Det, som jeg skulle til at sige, er, at der bliver en lille natteblok. Og lige nu er jeg på vej ud for at børste tænder, fordi at jeg er på vej i seng nu. Jeg har lige tænkt mig at lægge en lille smule tøj på plads. Og det bliver det her. Det bliver det der. Jeg ligger som en nat, jeg går i seng. Og så i eftermiddag i morgen, som er i dag, det tager jeg det her. Det tager jeg efter, at jeg har spist morgenmad. Og jeg tænker, at jeg vil rede min seng, fordi så er jeg nemlig klar til at sove. Og skal have min telefon opladt imens. Og I undrer jer nok over, hvorfor at jeg laver min blog så sent. Og det er fordi, at jeg kom i tanke om, at jeg skal have børstet tænder. Fordi ellers får man sgu Karius og Baktus. Og de børn, der ikke aner, hvad det er nogle bakterier, der kommer i tænderne, og så kommer der nogle sorte huller. Jeg har allerede en begyndelse hul herude i den her ende. Så ja. Og jeg tænker, at jeg lige vil slukke lyset, så det gør jeg lige. Sådan. Så det er lige slukket. Og jeg tænker lige, at vi skal tjekke, om alting er på plads, og det ser det ikke ud til. I hvert fald ikke mine sko. Så er vi lige dem på plads. Sådan der. Og nu skal jeg ud og børste tænder. Så det gør vi lige. Sådan. Nu går jeg jo ud og børster tænder. Fordi det er meget vigtigt. For ellers får man huller i tænderne. Og det vil jeg helst ikke have. Så vi må børste vores tænder. For det er meget vigtigt, at vi gør det. Så ja, det tænker jeg, at vi gør. Og så vil jeg sige, at jeg lige børster mine tænder. Så det vil jeg gå over til den hurtigere på turbo, hvor alting går stærkt. Så får I se, hvordan jeg gør min natrutin.